Hej alle sammen. I dag så skal vi lave crossbar challenge og lidt, eller bare generelt fodbold challenge. Og vi har Jeppe i dag. Og så har vi Jonas. Det er mig. Ham der vinder den her challenge får 1000 kroner, og det er mig der giver ud. Ja, jeg ved jeg vinder. Det er nettet. Ja. Den er også god. Okay. Vi skal skyde crossbar challenge nu. Første runde of crossbar challenge. Ja, Jeppe starter. Ja, det rammer ikke. Ej, super. Oh! Out of map. Oh! Det var en skuff. Det er krog. Oj. Hvor er det pisse, mand. Nå, gør jeg op, så. Okay, det her det er så anden runde nu. Nu skyder jeg. Jones. Ej, den snitter! Okay. Jones ramt, ja. Ui. Bis, mand. Er I så ude i en duel nu? Sådan! Nå. Hvad hedder det? Sudden Death? Ja. Kom så og kør. Ja, det var det så ikke. Men jeg er klar. Hvis ikke jeg rammer, giver Max 10 millioner. Nå, Jeppe vandt anden runde. Og nu er det tid til... I love you so, hey, that's what you'll say. You'll tell me, baby, baby, please don't go away. Don't go away. But when I pray, I never stay. So every girl that I meet, yeah, this is what I say. Run, run, run away, baby. The fuck with my spell on you. You better get. Vi kalder det her Dizzy Call Penalty. Dizzy Call Penalty, come on. Okay, det her det er så Dizzy Call Penalty. Det er noget, vi selv har fundet på nu. Hvor man løber hen til bold, eller hvor man siger til kameraet, hvor man skyder hen, og så løber man hen, snor 5 eller 10 gange rundt om bolden, og så skyder man hen der, hvor man sagde. Ja. Det står jo så 1-1 med Jonas og Jeppe, og jeg har 0 point. Så jeg skal vinde den her for at så for ikke at miste 1000 kroner. Ja, for ikke at miste 1000 kroner. Og så får vi bare 500, ja. Og uafgjort, så... Ja. Så får vi så finder vi... Nej, uafgjort, så... Så er det en crossbar challenge, okay? Det er højere op. Okay, du står lige rundt. Nej. Så sidder det med den næste, okay. Så, wish me luck. Se. Hej. Hvad skal der? Jeg kan ikke finde ud af det. Står den 1-0 til mig. Nu er det altså Jeppes tur. Ja, det gik ikke så godt det her. Jeg fik ikke engang at skyde til bolden. Jeg kunne ikke se, hvor den var. Hvor var du sparket den? Jeg tror, jeg sparker højre nede. Ja, okay. Er klar? Det afgør det. Kan vi afgøre det? Det er noget af. No! Vi er en vinder. We have a chance! Sådan noget, man lærte på fodboldskolen i 4. klasse. Ja, desværre. Jeg holder det, jeg lover. Jones, jeg tror ikke, jeg har dit nummer på. Hvad du har?
skal se. Jo, det har jeg. Ja, det er dit nummer. Jonas Jensen. Ej, du ser fuck min nummer. Ja, hva? Kom bare. Ja, nå, de ser, at de ser dit nummer, Jonas. Ja, så alle pigerne skriver bare til mig, nu har jeg aldrig fået mit nummer. Fuck, du skyder mig. Send. Så skal jeg ned og have breezer i Netto. Skal du også, Demas? Vi skal jo til fest i aften. Ja, det skal vi faktisk. Ja. Og Jeppe skal også med. Ja. Nej, han har en kæreste. Han er, han er ikke ledig piger. Desværre. Han er... Desværre. Ja. I kan stadig godt lide ham, om der er altid, det er altid plads til lidt konkurrence, ikke? Ja. Tak fordi I så med på den her video. Hvis I vil se en part 2 med de her grimme gutter, så like lige eller skriv en kommentar. Og så ses vi senere. Vi ses!